Jeg hedder Mikkel, og jeg er tømrersvend her ved MC Tag. Og jeg startede her som lærling for 3 års tid siden. Altså selvfølgelig er ansvaret større, når man er svend, end når man er lærling. Noget af det, som der har været en rigtig fed oplevelse. Det der med, at der er ikke den store forskelsbehandling. Du bliver ligesom bare set som kollega og ikke lærerdreng. Så man er meget ligesindet med alle de andre kollegaer. Den primære opgave her hos MC Tag, det er jo tag, men også meget mere end tag. Tit og ofte så omhandler det jo et tag rigtig mange ting, og det kan være mange opgaver, der er slået sammen med et tag. Måske skal kun lige have nogle nye døre og vinduer også. Så, ja, det synes jeg er fedt arbejde. Jeg kan godt lide at lave tag. Lige nu der går vi og laver små 600 kvadratmeter bølgeplader. Og efter det, så skal vi jo videre til næste projekt. Så starter der noget nyt og spændende. Her hos MC Tag, så går vi tit og ofte i sjak af 2 mand. Mig og en makker vil det jo så være, hvor vi kommer rundt på de forskellige projekter. Og i MC Tag der er de rigtig gode til at få det hele planlagt i forhold til, hvor man bor. Så de sager, man kommer ud på, det er tit og ofte tæt på. For eksempel lige nu, der har jeg 10 minutter på arbejde, så det kan ikke blive meget bedre end det. En anden ting, som der er mega fedt ved MC Tag, det er jo, når vi er på diverse ture. Det bliver der brugt rigtig meget tid og energi på, og der er fint fremme med, og jeg tror, alle andre kan lide det lige så meget, som jeg kan.